Velkommen til Bolmsø i Sverige, hvor den skandinaviske natur viser sig fra sin bedste side. Feriehuset havde en fantastisk udsigt ud over Bolmsøen. Og med sine 3 soveværelser var der rigelig plads. Og ved den nemme adgang til søen var huset også udstyret med en sauna. Sauna. Næste dag var morgenen dejlig og fredfyldt. Senere på dagen gik turen til Ljungby, hvor der skulle handles ind til de kommende dage. På 3. dagen var morgenen dejlig og fredfyldt, og vejret var virkelig med os.
Næste morgen var også helt utrolig, og endnu en fortryllende morgen fortsætter. Dag 4 skulle turen gå til GK's i Ullared, som er en dagligvarebutik i IKEA-størrelse. Næste morgen var skydækket langt nede, men enkelte gyldne lysglimt kunne godt titte frem hen over trækronerne.
Sidste dag stod programmet bare på hygge og god mad.